Jeg filmer dig. Nej, lad være, mand. Alle træls. Der står en bag skovhuset. Det er Daniel, der gør det med hans dump pouch. Skyd igen. Ja, nu. Ja. Han er blot med skyd. Hvad kan jeg gøre nu? Han er ikke død. Er han ikke død endnu? Nej. Der er en oppe i toppen af taget. De 3. Er så oppe i vinduet? Nej, 2 nede på siden. Han er blottet. Nej, men jeg kan ikke. Jeg tror ikke, jeg kan ud over. Er der så sådan der nu? Der var en. Jeg skal stå der nu. Det er altså ikke det bedste sted, tror jeg. Jeg må bare lige tage en pause.